Nå, men det her det er vores køkken, og vi valgte et gråt landkøkken, hvis man kan kalde det sådan. Og så har vi valgt at spice det lidt op med noget hvid marmor, fordi at det er faktisk bare et IKEA-køkken. Og så har vi spicet det lidt op med noget hvid marmor og nogle porcelænsgreb fra Norddal. Og det er egentlig her, vi bruger rigtig meget tid. Vi laver rigtig meget mad faktisk, efter vi er flyttet i møllen og efter vi er blevet forældre. Og så har vi rigtig mange venner på besøg tit, hvor vi laver masser af lækker mad og hygger. Og ja, der er jo masser af plads her, og både vores familie og venner er meget, meget glade for at hænge ud her, fordi der er så meget plads. Jeg kan lige vise, hvad der er i vores køleskab, hvis I er interesseret i det. Jeg tror ikke, vi har så meget spændende, men noget af det, vi altid har herinde, det er drikkevarer faktisk mest. Og så har vi selvfølgelig mælk til Olivia. Men vi har rigtig meget vin og champagne og sodavand og øl. Og det er mest fordi, at vi godt kan lide altid at have en god flaske eller et eller andet, vi kan byde folk på, når de kommer. Hvad byder man uventede gæster? Eller hvis der er et eller andet, vi skal fejre, så kan vi lige åbne en champagne. Det har vi ikke gjort endnu, men det kan være, det kommer til foråret, når Olivia skal døbes. Olivia, hun ligger herovre, så hvis hun lige pludselig siger noget, så må jeg lige tage hende op, når hun ligger og sover. Her har vi vores spisebord, og det er der rigtig mange af jer, der har spurgt på. Både vores spisebordstole og spisebordet. Tromlen er fra en af mine svigerfars venner. En byggeplads, hvor vi fik det gratis. Og så har vi egentlig bare delt det af. Jeg ved ikke rigtig, hvad man siger sådan noget, men vi har skåret den ene af dem af og fået sat nogle ben på den her. Og så har vi slippet den. Og det er egentlig bare det. Den er sådan ret rå. Men det er jo også det, der er meningen, at det skal passe ind her til møllen. Stolene er fra Norddal alle sammen. Og der har vi valgt at have en masse forskellige, fordi at man kan sidde så mange mennesker rundt om bordet, så de ser bare kikset ud, hvis det er den samme farve, synes jeg. Vitrineskabet herovre har I også spurgt rigtig meget på alle sammen. Og det er også for nu i dag. Der har vi egentlig bare al vores porcelæn i, alle vores flotte tallerkener, alle vores glas. Og så har vi lige fået nogle cykler, der står i vejen her. Men det er fordi, vi er i gang med at bygge udenfor, så de kan ikke stå derude, fordi at, så bliver de helt mudrede. Olivia, hun snakker, så det kan være, hun er ved at vågen. Olivias legetæppe er hernede, så her kan hun ligge og lege, imens vi laver mad. Og det hygger hun så rigtig meget med. Jeg ved ikke, om hun bliver ked af det nu. Nej. Skal vi se, hun... Nej, hun sover stadig lidt. Hun kan godt lide at sove, når der er larm. Her har vi nogle af de krydderier, eller olier, som vi sådan typisk bruger, når vi laver mad. Vi har noget havsalt, og så har vi noget hvid trøffelolie, som er rigtig, rigtig godt. Vi har købt den i supermarked. Det bruger vi mest til pasteretter og til, når vi laver burrata. Og så har vi noget, ja, det er sådan, jeg ved ikke, hvordan man udtaler det. Balsamico, whatever. En rigtig, rigtig god en, også til, når vi laver burrata eller bruschetta. Og så har vi noget almindelig olivenolie, og noget olivenolie, som vi altid køber med hjem fra Rooters. Jeg tror faktisk ikke, vi har brugt sådan dem her endnu, som vi har købt med hjem. Men de er meget pæne her stående til pynt, og så har vi det med altid at købe et eller andet med hjem fra vores ferier. Og så har vi de typiske salt fra Nicolas Vage. Dem har jeg rigtig mange af, men min favorit er hvidløg og timian. Og der har vi også olivenolien med chili. Den er også rigtig, rigtig god. Og så er der faktisk rigtig mange af jer, der har spurgt på den her glas til olien her. Den er købt på Amazon, da vi boede i London. Så jeg ved faktisk ikke, om den er til at få fat i Danmark, men må ikke man kan finde noget, der lignende. Og det samme med det her spejlfad, det er fra West Elm i London, og det kan du altså heller ikke købe i Danmark, desværre. Men ja. Gulvet er der også rigtig mange af jer, der har spurgt på, og det er fliser, eller klinker, hvis man kan sige sådan, som er formet som sildeben.
Grunden til, at vi har valgt klinker, er fordi vi har en lille hund, han sidder der og ryster. Og vi har et barn, så det er selvfølgelig rigtig rart, at de kan kravle rundt her og tisse og svine og gøre ved. Og det er bare lige til at tørre af. Vi synes egentlig, at de var rigtig flotte. Det var et sindssygt helvede at ligge, siger min kæreste. Men nu ligger de der, og der er dejlig varme i. Så vi er rigtig glade for dem, og de er super flotte og passer jo endnu en gang rigtig godt til møllen. Som vi jo har set på førbødlerne, så var der jo ikke blottet murstensvæg, og det har vi valgt at gøre nu for at give det den her charme. Men jeg tror faktisk, at det var det. Jeg synes, vi skal gå op i soveværelset. Så går vi op i soveværelset. Der er jo langt. Det her er vores soveværelse, og her bruger vi også enormt meget tid efterhånden. Når Olivia hun skal sove, eller om natten. Jeg er jo vågen om natten og ammen, så jeg sidder her og ser madprogrammer og lærer, hvordan jeg kan lave gode, nye, lækre, sunde opskrifter. Men det her er også et rigtig populært rum, og det er jo fordi hele møllehjulet er her. Og det drejede jo rundt en gang og malede korn, hvis man kan sige det sådan. Det gør det ikke i dag. Det er vi glade for. Men det er jo rigtig, rigtig flot. Og vi har hængt tv på, det ødelægger sig lidt. Men sådan er det, når man ammer om natten, så er det meget hyggeligt. Olivias seng herovre, den ligger hun ikke så meget i endnu. Men den er rigtig fin, og den er faktisk rigtig god, hvis hun skal have sådan en eftermiddagslur. Hvis det har været for koldt udenfor, så har hun kunne sove her. Og jeg har babyalarm tæt, sådan så jeg ikke kan høre, hvis hun brokker sig. Vi er jo nogle etager over hende nu. Der er rigtig mange af jer, der har spurgt på sengetøjet, og det er fra Auping. Og det er hele setup'et faktisk. Vi er rigtig glade for vores seng herfra, og har selv sammensat den, og alle vores puder har vi selv designet i det stof, vi godt kunne tænke os. Så det er ikke noget, I kan finde på hjemmesiden, men det er noget, I selv kan designe. Herover det er nok mit favoritområde. Det er nogle af mine tasker, som jeg er rigtig, rigtig glad for. Og som I kan se det, så har jeg det med ikke at have nogle sorte tasker. Hvorfor, det ved jeg faktisk ikke. Men jeg kan rigtig godt lide brune nuancer. Nude og lysebrun og mørkebrun. Og så er jeg bare Louis Vuitton. Jeg har faktisk lige købt nogle nye sandaler til sommer, som jeg ikke rigtig kan bruge endnu. Men nu har jeg 3 sko for Louis Vuitton. Måske det er lige lovligt over kanten, men altså. Nu har jeg et par sandaler, og jeg har et par høje støvler. Og så har jeg også et par ro støvler fra Louis Vuitton. Så jeg har lidt en lille samling, som jeg har fået bygget op efterhånden. Men jeg er rigtig glad for den. Jeg overvejer lidt, som mange af jer læsere har nævnt, så synes jeg, at det kunne være rigtig pænt at hænge nogle knager op her, hvor mine tasker kunne komme op og hænge. Ja, det tror jeg kunne være en god idé. Herover der har vi jo bare vores tøj, og der er virkelig ikke noget særligt over det. Men det er bare noget af vores tøj, der hænger her. Mest mit. Og nogle af vores sko, som vi ikke lige gider have stående fremme, indtil vi får vores walk-in closet nedenunder. Men ja, det var soveværelset.